Jeg er med mig mange mennesker i dag. Jeg synes ikke, der plejer at være så mange. Tror du, der er det? Tita. Så hot. Det er gode smager.
Hvad så? Vrede du hende allerede? Nu kører den, nu kører den. Ja, ja. Sådan vi kan opfange noget stemning herude. Jeg ved ikke. Ej, jeg med mig.